Hej, velkommen til overlevelse i en faction. Okay, der er nogen, der ja, okay, og mig og Top of Blubber 2, som jeg kalder ham, eller Shaman 44, som man også er kendt som. Og mig, jeg er kendt som Baden, eller jeg er bedst ven. Og så har vi 1, 2, 3, RPG 1, 2, 3, og så kendt som 1, 2, 3, RPG 1, 2, 3. Okay, drenge, hvor blev I af? Ja, PTP her. PTP. Shaman 44. Hej. Nej. Ja, vi er nede i Stone Mine. Eller Mjene var. Hvorfor kaldte jeg det egentlig Stone Mine? Der er alt muligt kul og sådan noget, diamonds og alt muligt sindssygt hernede. Skulle ikke? Mig og William har der fundet nogen hernede. Ja, men det er ikke lige der. Det er sådan meget dybere end i mine. Hey, der er noget træ her. Der er en secret mine. Fedt. Iron. Fedt. Endnu mere iron. Kommer I med den anden vej? Jeg kigger lige, hvad der er. Jeg tror ikke, der er noget. Det er der ikke. Kigger om der er noget med den her. Nej. Jeg tror ikke, der er noget. Hvad har jeg lige i min inventory? Jamen lad os bare prøve mig nedad, så. Skal vi prøve at finde lag 13? Hvad lag er vi på? Jo, lad os komme nedad her. Okay. Okay, vi behøver ikke at være i det samme hul. Eller gør vi? Nej. Nej, jeg går med Shaman. Bare. Hey, jeg kan lave nogle torch. Sådan. Jeg kan ikke, fordi jeg er noget. Nå, tak for det. Nej, det var faktisk William. Benjamin ryster lige frem, han kan ikke mine, Sorry. Så vil jeg være. Kom jeg lige til at flække det hele. Eller sådan. Der er sgu da noget lapis. Der er endnu mere. Kom Benjamin, vi miner en rundt hele tiden af ham. Ja, bare mig. Lapis. Jeg fik noget lapis. Okay, hvornår er vi på lag 13? Der er vi snart. Det er derfor. Vi ligger på lag 17 lige nu, så. Ja, der er iron deroppe. Ja. Ja. Jeg henter det lige. Gør det bare. Vi er nede på lag 11. Jeg synes det er bedst at være på lag 8. Her. Har I fundet noget? Okay, William, så miner du ind her. Og du miner ind her. Så miner vi sådan her. Lige ud. Bench miner. Se om vi kan finde noget. William. Hvad har du fundet? Redstone. Fedt. Fordi jeg skal bruge XP til at lave diamonds der. Jeg skal også lige enchant noget. Og jeg skal bruge under 1000. Det er en masse dumt gravel. Jeg skal så også lige have lidt. Jeg hader gravel. Sindssygt, hvor meget der er. Eller, det er egentlig ikke engang så meget. Ja, jeg kan have lidt gravel. Der er faktisk lidt. Jeg ved ikke. Jeg har ikke fundet noget gravel. Jeg har fundet sindssygt meget. Skal vi ikke også bare kalde os vores rigtige navne? Jo, vi kalder os bare vores rigtige navne. Okay, 1, 2, 3 RPG 1, 2, 3 er William. Og Shaman 44 er Jonathan. Og jeg er Baden. Nej, jeg er Benjamin. Han bliver sikkert kigget for spam. Maggie er tyk. Og forresten, hvis I vil vide, hvem Maggie er, det er Iron, eller en. Ja, eller ja, Iron. Hvis I kender på minebase-serveren. Og det er det minebase-serveren. Ja.
Jeg har ingen sticks. Det er en rigtig god server. Ja, den kan anbefales. Okay, hvad lag er jeg på? Jeg stikker vi godt bruge Ni. William, har du noget træ? lidt træ. Så går jeg sgu bare på. Jern bag guld. Og bag jernet Der er redstone, fedt nok. Nej, der er redstone. Bag ironet der er lava. Ej, jeg har ikke noget mad. Jeg hader den ikke. Og hvis I vil vide, hvad vores faction hedder, så hedder den Trollers. Trollers. Egentlig så kan vi faktisk ikke rundt og troller folk. Det er bare noget, vi har fundet på. Nej, vi skulle bare finde på et navn. Og da vi skulle prøve at finde et nyt, var der ikke rigtig nogen, der havde bedre navn, end det jeg havde fundet på. Ja, det Her. er PvP og sådan noget. Ja, PvP Boys og sådan noget. Det gik ikke så godt. Så var der nogen, vi nævner ingen navne, så kom de sådan ind og dræbte os, fordi de havde gjort til enemier. Fucking trollface. Hvorfor har jeg ikke taget min TNT på mig, når nu jeg har fået redstone? Jeg skal bare få en pressure plate. Kan jeg bare lave, og så... Der er noget heroppe. Skal jeg PvP til det? Nej, det er lidt værd med det. Vi har sikkert lidt over med det. Jeg kan ikke helt finde noget. Ja, jeg skal lige se. Ja, stadig på lag 9. Ja, du har været her. Der er bare lapis, som der ikke er taget. Der er her har Albert været. Ja. Det er Albert, der er mig her. Det kan jeg huske, jeg var med ham der. Der er kun kul. Det var også udmærket. Vi har faktisk ikke så Det meget. skulle da her. Jeg har mit home. Hvis jeg... Nå nej, jeg har sat det andet. Jeg gider ikke at tage det. Jeg gider ikke at tage kul. Men de satte det over ved netter, ikke? Jo, jeg satte det lige over ved det lidt og bare tilbage. Yeah, Superbreaker. Superbreaker activated. Ej, så spammer jeg lige mig selv. Du kan ikke se, om det er gravel eller... Ja, det er gravel. Jeg har lavet en pik. Pik. Der er endnu mere redstone. Hey Benja, i morgen tidlig skal vi så ikke gøre det der, som vi gjorde i morges? Jo. Talt. Trolleren. Men jeg trollede en her før, og så døde jeg tilbage efter ham. Tror jeg. Okay, hvilken vej? Okay, jeg skulle den her vej. Soler, men Hvor meget flint har jeg? Den sang der, den, eller melodi. That song. That music. Og vi giver snart nok kul. Oh. Yeah. Det er bare William, som det er. Ja. Okay, nu er vi nok mine et stykke tid. Ja, men hvem fanden siger, det skal være en kort episode? Ja. Ja. Vi skal lave mange episoder. Jeg tror, det røde vand gør ved mig. Okay, man kan ikke engang se derovre, hvor den ene torch er. Jeg har min render distance på normal. Ja, man kan ikke se tilbage, når man er nede på det. Nej. Loud. Hov. Og der skal vi tage ned i det røde vand. Så springer jeg godt først nu. Og jeg er god. Det kan jeg i hvert fald ikke udløbe. Lige det kan jeg ikke udløbe. Og kul. Og vi fandt noget helt masse diamonds. Fandt I dias? Nej, Eller fandt du dias? nej. Hvis vi fandt noget, ville det være fedt. Ej, hvad laver du, William? Han er altid så irriterende. Han skal altid gå hen til det sted, hvor man er.
irriterende. skulle jeg sgu da bare tage. Efter mig er Albert trollede dig med torches, mand. Det er skide irriterende, jeg gik og rydde op i en halv time hver efter, og så blev vi endda. Okay, jeg har minet et stykke. Jeg er ikke meget så her. Der ligger en hel masse kobbel. Lol, der ligger meget redstone og sådan noget her, Jonathan. Jeg er lige bag dig. Hvorfor har du ikke taget det? Jeg gad ikke. Så vil jeg gerne have det. Jeg har allerede taget det. Lolololololol. Jeg ved ikke på den der sang igen. Eller, der er en hel masse obsidian. Jeg kan ikke engang huske, hvad man skal bruge det, til at mine det. En skovl, eller mine det. Obsidian, det er diamant pickaxe. Nå ja. Det skal helst være en jammer. Diamanten er en jammebillede. Ja, jeg har bare glemt. Simon, har du ikke mere plads, eller hvad, til du ikke tager alt det der kobbel? Nej, tror jeg ikke. Det var bare sådan. Ja. Helt med Super break! Yeah, William! Super breaker! Level 13. Han stacker. Lidt mere. Jeg har Nu går vi sgu da tilbage til min egen. Fedt. Et lille rum. Lol, jeg har en stack gravel. Shit. Jeg brugte det hele på at troll ham der. Jeg tager bare kullet ud siden af dig. Jeg er bange. Hvad? Nej, jeg vil sgu da godt have XP. Det kan du alligevel ikke få XP af. Nej, men jeg skal også bruge XP. Jamen så find et eget sted af mig. Du skal altså gå hen til andre. Gå nu væk. Gå nu væk med dig. Ja, William, gå væk med dig. William, gå nu væk. Okay, nu går min pickaxe snart i stykker. Jeg bliver nok nødt til at gå over og hente en ny. Min er lige gået i stykker. Hvad er der her nu? Så bliver det mindste lige der. Hej, shaman. Jeg miner bare lidt her. Hvordan? Jeg kan så i F2. Sådan, nu går jeg i F2. Åh, mand. Der. Nu har jeg min små ulve. Yeah. Nej, det er lige værd. Har vi ikke nogen iron? Ja, det bliver lige hurtigt. Fordi jeg lige hurtigt skal der. Inventory. Er noget i min egen. Chest-systemet op igen. Nå, der er min tænd til. Det kan jeg godt tage på. Redstone ligger også lige ind. Nej, jeg skal jo selv bruge de her to. Fordi jeg selv kan komme derhen, så. Nu får vi en hel masse gravel. Og så har jeg en masse cobblestone, vi kan lægge ind i. Ej, jeg glemmer altid vores stemme. Oh. Nej, men. Sådan, jeg kan godt beholde det der. Gunpowder. Lægger jeg ind i. Hvad skal jeg lægge på? Nå, hvor gik I hen? Jeg er stadig Og så skal jeg have stik. Jeg
tager faktisk alle sticks, jeg har. Det er jeg brug for. Bruger på torch. Så har jeg snart en stack torch. Ikke snart. Jeg har kun 44. Men det passer også meget godt til min navn. Iron Sword. Ej, jeg har ikke engang råd til at omdøbe. Hvad brænder? Nå ja. Jeg lægger også lige ned. Så tager jeg lige dem der. Og så Skal du spørge, vil jeg forstærke rekorder? ja, jeg rekorder stadig. Jeg rekorder til YouTube. De kan ikke høre. Man kan ikke høre dig. Og ja, men ja. Eller måske lidt. Hey Jonathan, er du kommet ned? Er du nede i minen? Ja, selvfølgelig. Du går til PTP'er. Ja, jeg har en stack torches. PTP. Ja. Oh, ja. Så bare vente på, at du sagde det. PTP. Hey Joni, vil du have nogle torches? Nej, tak. Jeg gav dig noget iron. Tak. Ja, 15 torch. Og mand, der ligger meget redstone, det kan jeg bare tage. Ja. Vil du ikke have din torch? Nej, tak. Okay. Ja, Okay, hvilken vej var det, jeg mig? Okay, så gør jeg den her vej. du skal helt dernede i enden der. Så finder du det. Gravel. Det må være den her vej. Åh, det bliver mørkt. Godt Benjamin ikke kunne høre det der, mand. Ja, jeg kunne godt høre det. Eller jeg kan jo ikke høre. Godt. Faktisk Det er kunne ikke så jeg. højt, men du kan bruge... Hey, skal jeg bruge en TNT på det her? Det kan du egentlig godt. Hvis det er dit eget, så. Ja, altså faktisk skal jeg bruge TNT på, hvad hedder det? Ja, selve min... Okay, jeg har glemt. Det er lidt pinligt, men jeg har glemt, hvordan man laver en pressure plate. PTP Benjamin, der ligger lava her. Hey, har du en... Nej. Har I noget wood? Eller sådan noget? Der er iron. Giv mig noget iron. Altså... Jeg skal virkelig bruge noget til at lave... Lidt. Jeg har glemt, hvordan man laver en pressure plate. Det kan man godt glemme. Okay, men det er bare 2 wood her. Ja. Så er det crafting 2 wood nederst. Men Benjamin, det spilder god TNT at springe i luften. Faktisk så gør jeg det bare sådan her. William, okay, gør dig klar til at flygte. Nej, så ødelægger den. Hvordan får man TNT til at... Ej, ja, seriøst. Jeg skal bare brænde noget... Ja, okay, det kan jeg så ikke. Nej, Benjamin, bare sæt en pressure plate lige foran. Ja, så eksploderer. Jeg har ikke nogen pressure plate. William, nej, for helvede. Så, Jeg har et eller andet smut på det. nej, har du noget træ? Har
har vi nogle sticks eller noget? Ikke en skid. Hvordan kan man Kan du se, William går lige hjem, sådan så hent noget. Så henter jeg fandme redstone torches. Ja. Jeg henter rigtig mange. Nå, hallo. Nej, Har vi ikke jeg lige? havde nogle sticks. Jeg henter en stack redstone torches. God Har vi idé. godt for sådan en halv milliard? Vi skal have sindssygt TNT. Eller skal vi gøre det i næste episode? Nej. Nej, de skal overraskes. Nå ja. Så de gider se med. Ellers er der sgu ingen spændende ting. Okay, jeg har lagt 4 TNT. Er det nok? Jamen, du skal tænke på, at jeg kommer med en stack redstone torches. Jeg har bare brug Har for du en. godt sådan noget TNT, ved du? Fuck it. Jeg skaffede det i Spleef. Eller jo, jeg har noget, men det skal vi først bruge, når vi skal skaffe Ender Dragon til. Skal vi prøve at se noget? Okay, jeg skal nok lade være med at bruge den der TNT. Sådan. Kommer du tilbage, William? Ja, nej, nu Nej, William! Fuck, man. Hvad skete der? kan ikke fuck os med. Kom så. Come on. Jeg vil have nogle redstone torches, og det skal være nu. Pik til pik. Jord. Yes. Nej. Forever. Okay, lad mig sætte den lige nu. Lad mig sætte den. Det er lige der. Fuck, løb! Wow. Okay, så langt behøver vi heller ikke at løbe. Jeg tror, der kommer noget bedrock. Der må være noget godt hernede. Ja, der er nogle redstone. Der er ingenting. Der er noget kul oppe i loftet. Eller oppe. Skal jeg bruge min sidste TNT? Ja. Lige der. Har du ikke også noget, William? Kom så og sæt ild til den. Jeg troede faktisk, du havde. Flygt! Ah, Dø, William. Nej, Benjamin. hvad skete der? Endnu mere bedrock. Gratis. Her, jeg vil prøve at fælde ud af verden. Ej, det vil jeg nok helst ikke. Jeg ser, hvor langt det er. Jody. Verdens mest OP pickaxe med diamond kan ikke engang lagt bedrock. En nukebomb kan jeg godt. Altså en virkelig stærk atom kan jeg godt. Nå, ja, når jeg er sådan mega sindssyg. Jeg ved ikke, hvornår vi skal slutte denne episode, folkens. Måske bliver det først om lang tid. Eller det ved jeg ikke. Jeg venter lige til, når det er langt væk fra det. Med til pæne. Jeg har også. Nej. Nå, men hej, YouTube. Jeg tror, vi bliver nødt til at slutte episoden her. Vi ses i episode nummer 2. Hej, hej! Det bliver da mørkt!